svært at ramme. Ja. Svært at ramme. Ja. Kan du ramme, Søren? Nej. Må jeg se? Skal du have tilløb? Ja. Man får 1 point, når man rammer. Får man 1 point? Og du rammer Søren lige i knolden? Men der tæller det ikke, fordi nu er det allerede begyndt. Og mig og Søren har 0 point. Kan så? Skal du trykke på CP? Den er, så er det deroppe. Det er din bedste. Dragonite. Se, du havde da den der. Det var den, du ikke kunne. Hvem er det der? Har du selv fanget den? Mange af dem har jeg fanget til hende. Hvordan fik du den? Den har fundet et raid. Nå, så ved jeg ikke, hvad der er for en. Hvad for noget? Hvor er vi henne i dag? Kan du ikke lige fortælle, hvor vi er henne, Søren? Ja. Hvor er vi henne? Nej, Julian kan. Skal Julian sige? Vi har været et sted lige siden i morges, nu vender jeg lige kameraet om, så I kan se det. Hej, hvor er vi henne i dag? Vi er henne hos mig. Har vi været her hele dagen? Ja. Ja, har det været sjovt? Ja. Det var fedt, vi må komme og besøge dig. Det er vi altså mega glade for. Hvad sidder I og spiller nu? Pokémon Go. Må se? Det gør vi. Jeg har meget fede Pokémon, synes jeg. Har du det? Jeg træner dem. Ej, hvor godt. Og du er ved at battle lige nu? Ja, for at træne den deres angreb, om den er godt. Ellers tager jeg bare det andet. Okay. Men indtil videre synes jeg, det her Walkslide er fint. Ja, de er gode dem der. Og så bruger det i battle. Ja, god idé. Det er nemlig et skarpt angreb. Ja, det kan jeg godt se. Det har nogen med gerne at give battle. Okay. Zoe og jeg, vi sidder i bilen, vi skal til Haley. Zoe og jeg har været hjemme hos Julian og hans mor hele dagen. Vi var der cirka 9:30, efter vi havde afleveret Haley i skole. Kørte vi, de bor, det var ikke en lille time væk fra os. Da vi gik i hæk-hæk-hæme, før vi bakker. Der har vi været. Og der var vi også, og så klokken, det ved jeg ikke, 2:30, kørte hun ned for at hente lillebroren i sko eller i børnehaven. Og så var jeg her bare været sammen med Julian, og så kom hans søster hjem også, mens vi var hjemme. Og jeg sagde også, at jeg tillod mig faktisk imens, at mens moren var ude, så valgte jeg faktisk at tage hendes opvask og rydde op, fordi børnene havde leget fuldstændig, at bygget huler og sådan noget. Og det sagde jeg også, at jeg gør kun det her, fordi at jeg føler mig hjemme, og fordi jeg gerne vil sød, og fordi at jeg godt kan lide at gøre det. Og sagde det her, det skal du overhovedet ikke have nogen dårlige lidt over. Og sagde bare, det jeg synes bare, det var så hyggeligt, vi kørte, det ved jeg ikke, næsten 20 minutter over 4 kørte vi. Og vi skulle hente Haley her, vi holder lige ude foran Haleys veninde nu. Og så vi skulle være der ved 6 tid, nu er den 26, men kunne vi nemlig til, så har lige fået en is, hvor skal vi spise den færdig. Jeg købte en fransk hotdog på en tankstation, så jeg havde heldigvis næsten ikke spist en madpakke, så den er blevet ens aftensmad. Og nu skal vi ind og hente Haley, og så skal vi faktisk bare hjem og i bad og i seng. Det var den dag, men det har været på holdene, der blev. Har det været en god dag, Søren? Ja. Du har leget virkelig godt med Julians gan. Du er virkelig dygtig til at lege med ham. Og jeg kan ikke have noget ballon. Du kom der og sagde, nu skal vi gå.
Det er så flot. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med på vloggen. Giv os et ordentligt like. Abonner os lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace out.